Hej, goddag, mine damer og herrer. Velkommen tilbage til en ny og endnu bedre version af Cocktailkøkkenet. Jeg hedder Rasmus, og i dag skal vi lave en god gammel kending. Det er en Rambo. Nogle tænker, Rambo? Nej, Rambo. Men det er en klassisk cocktail. Det er tilbage fra London, tilbage fra 80'erne, hvor den cocktail-legenden, kan jeg godt sige, Dick Bradsell, som også er cocktail-far til Espresso Martini, så han ved altså, hvad han laver. Han opfandt Rambo. Rambo er en brombær-cocktail, så den er rigtig sådan frugtig og indeholder gin. Og den her cocktail kan faktisk få dig til at kunne lide gin. Så hvis du ikke kan lide gin, så skal du altså prøve at lave den her, fordi jeg tror, at den kan få dig til at kunne lide gin. Lad os komme i sving. I vores Rambo skal vi bruge gin, Beefeater 24, noget citron, sukkersirup, brombær. Noget brombær-sirup, og så har vi lidt pynt. Så skal vi selvfølgelig også bruge et glas at servere i, og jeg har valgt det her syltetøjsglas, fordi jeg synes, det kan noget. Så skal vi også bruge noget knust i, selvfølgelig, masser af det. Så skal vi bruge et skærebræt og en kniv, og vi skal bruge et målebæger. Og sidst, men ikke mindst, skal vi bruge vores mexicanske albue, eller du kan bruge håndkraft, men ja, jeg anbefaler sådan her. Yes, vi starter med vores, vores glas, og her i hælder vi en 5 cl gin. Så tager vi 2 cl sukkersirup. Så tager vi 2 cl brombærsirup. Og så vi i gang i den her citron her. Så tager vi 3 cl citronsaft. Og mine damer og herrer, så fylder vi ellers bare masser af knust is i. Så tager vi vores barske og rører lidt rundt her, sådan at få den balanceret. Og så kommer vi endnu mere knust is i. Så kan vi lige hælde lidt brombærsirup på toppen her. Nogle de vælger at flåte den ud over og ikke komme det ned i drinken. Jeg har altså valgt at gøre det på den her måde her, og det er der en grund til. Det er fordi, at jeg godt kan lide, at det hele er rødt ordentligt godt sammen. Men hver sin smag, selvfølgelig. Yes, så skal vi have et sugerør. Og kommer vi ned i her. Så pynter vi med nogle brombær. Og vi tager også lige et mynteskud, nu når vi har det. Og sidst men ikke mindst, så kører vi også lige lidt støv. Yes, mine damer og herrer, så tror jeg hvis nok, at vi er, så tror jeg, vi er i mål. Det synes jeg er så godt, jeg. Ja, det er meget fint. Ja, dejligt frisk, og smager lidt som sådan flydende syltetøj eller sådan noget. Jeg vil gerne lave et vedmål, og du kan bestemme præmien, at selv hvis du ikke kan lide gin, så kan du godt lide den her. Du bliver simpelthen i godt humør. Så ja, hvis du gerne vil have godt humør på i flydende form, så fås det altså lige der. Jeg tager helt sikkert 100%, altså det er ikke engang til diskussion, tager jeg den her med mig. Jeg håber vi ses. Det var det, jeg vil sige. Fordi at når vi laver de her cocktails her, så tror jeg nok, at vi gør det. Ja, det var bare det hele. Ha' det godt, det har jeg i hvert fald, og især med den her, og ja, nu ikke mere snak for i dag. Skål.